jeg synes, jeg har fået nogle værktøjer til, at jeg ligesom kan gøre mig mere mentalt klar på en opgave, når man kommer til at stå i den her lidt uvante rolle som ambulanceleder. Jeg er næsten færdig med tourniqueten her. Jeg synes, at den her ambulanceleder-funktion, det har været sådan en overset ting, som vi ikke rigtig har haft mulighed for at kunne få noget uddannelse i. Så da jeg så, der kom den her nye uddannelse, så blev jeg nysgerrig på at se, hvad det var. Så har jeg faktisk blevet meget klogere på i det hele taget ledelse og forskellige ledelsesstile, og hvordan man ligesom gør sig mentalt klar, når man skal ud på en opgave. Da skulle han sig selv for den der kommentar fra jer. Hvis man lige pludselig en dag står i en eller anden til et større skadested eller ved en eller anden sikkerhedshændelse, så føler jeg mig meget bedre klædt på til det.